Overordnet set bruger man tre forskellige teknikker til at eksperimentere med vægtløshed, når man ikke lige er i kredsløb om jorden. Man kan slippe ting højt op fra, f.eks. fra toppen af et højt tårn. Man kan sætte sin forsøgsopstilling op på en raket, der bliver skudt op i atmosfæren og herefter falder ned igen. Eller man kan sætte sin forsøgsopstilling ombord på nogle særlige fly. Fælles for alle måderne er, at de alle sammen skaber det, der hedder et frit fald. Skal ens eksperiment kun bruge nogle ganske få sekunders vægtløshed, så er et såkaldt drop tower en god mulighed. I et drop tower slippes ens forsøgsopstilling fra f.eks. For 120 meters højde, hvor det i faldet bliver vægtløs, da alt i opstillingen accelereres ens. Et sted at prøve det er i Tyskland i det, der hedder Sarmtårnet. Tårnet er også i stand til at være i katapult mode, hvor opstillingen skydes op gennem tårnet og falder ned igen. Det er smart, fordi forsøgsopstillingen så både er i frit fald på vej op og på vej ned igen, og man får derfor dobbelt så lang tids med det samme tårn. Ulempen er, at forsøgsopstillingen skal kunne holde til at blive skudt op i luften i første omgang. Du kan bruge den her formel til at bestemme, hvor lang tid det vil tage at falde de 120 meter, hvis du ikke har noget fart på fra starten. Her er t den tid, det vil tage, målt i sekunder, s0 din startposition målt i meter, og a er accelerationen målt i meter per sekund i anden, der her er tyngdeaccelerationen g. Lad os lige tage samtårnet som eksempel. Vi vil gerne bestemme, hvor lang tid der går, før man er faldet 120 meter. Vi sætter derfor 120 meter ind for S0, og accelerationen er 9,82 meter per sekund i anden, som jo var tyngdeaccelerationen. Vi får så tiden ca. 4,94 sekunder for et fald i et lufttomt rum, og det er så også meget tæt på det, som man kan opnå i det tårn. Kan man bruge længere tid, som f.eks. nogle minutters vægtløshed, så er raketter, der flyver i en parabelbue, en god løsning. Teknikken til at opnå det frie fald minder på mange måder om teknikken i et drop tower, blot med den ændring, at du samtidig bevæger dig sidelæns. Et eksperiment ombord på en raket kan give mere end 10 minutters vægtløshed. Man kan også opnå vægtløshed på fly ved at bruge samme teknik som med raketterne. Man skal have flyet til at flyve i en parabel, der svarer til, at flyet bevæger sig gennem luften, kun påvirket af tyngdekraften. Farten i begyndelsen af parabelen er afgørende for, hvor høj parabelen bliver, og derfor også for, hvor lang tid vægtløsheden varer. Derfor kan man opnå længere tids vægtløshed ombord på raketter end på fly. På mindre propelfly så kan man faktisk også opleve kortvarig vægtløshed, men det er kun på store jetfly, der er ombygget til at lave manøvrerne, at man kan opleve vægtløshed i nærheden af et halvt minut ad gangen. Flyet ESA bruger er af typen Airbus A300, og det kan ved at flyve i nogle meget store parabelbuer sørge for, at alt i flyet er i vægtløshed i lige omkring 22 sekunder ad gang. Hvis du vil se, hvordan manøvren udføres, når ESA inviterer forskere til at eksperimentere, så se filmen Parabelflyvning med ESA, du også kan finde inde på Science kanalen. Rigtig god fornøjelse, og tak fordi du så med.